Det så grimt ud. Det ligner en stempling, det der. Det kunne jeg godt tænke mig at se igen i slow motion. Lad os se det her. Der er ingen tvivl. Han stempler ham lige midt på låret. Grov stempling. Det går ondt det der, og det bør også få konsekvenser. Dommeren har set, det kalder fink over en rigtig svinestreg. Den slags ting, vi skal væk fra i moderne fodbold. Spil på Brasilien, Sverige, England, Grønland og alle de andre på Odset. Og så må han gå ud med en skade. Han har faktisk løbet rundt med den i de sidste 10 minutter. Det gælder om at få kølet den ned med det samme. Det ser faktisk ud til at være en rigtig grim skade. Han har før haft problemer med næsskader, som har holdt ham ude i mange kampe, og det er synd for ham. Han er i bund og grund en rigtig dygtig fodboldspiller, det har han vist masser af gange. Spil på Brasilien, Sverige, Tyskland, Færøerne og alle de andre på Odset. Og så er vi gået ind i dommerens tillægstid, og så forærer de der med et mål. Nej. Hvordan kan de forære dem et mål så sent i kampen? Jeg kan godt forstå, Kasim skælder ud. De giver simpelthen alt for mange mål væk. Men en kæmpe overraskelse. Sikke en gave at få. Det var der bestemt ingen, der havde regnet med. Helt utroligt det her. Spil på fodbold, håndbold og tennisbold på Odset. Og så en kontramulighed, en god bold i dybden. Det ligner en direktør. Så skal den være der. Han brænder. Nej, det er helt utroligt. Hvordan kan han brænde på den måde? Det er altså ikke godt nok, men symptomatisk for kampen, at der mangler skarphed i afslutningerne. Man kan efterhånden begynde at tvivle lidt på, at vi overhovedet får nogle mål. Tommy Hinton er dybt frustreret. Han vil så gerne lave den kasse. Men flot arbejde der. Og så lykkes det endelig for Hinton. Se, hvor stolt han er. Den kasse kan og vil få afgørende betydning. Sikkert en forløsning. Sidste år lavede han faktisk 20 kasser. Nej, 21 kan jeg se. Men den her, den er flot. Hvem vil du spille på i dag? Tjek alle Odds og spil med på Odset. 31, og nu bør de altså lægge en ekstra mand ind på stregen. Og det gør de også, ser det ud til. Det er Radic, de lægger ind ved siden af Hasseborg. Hasseborg, som har ligget inde på stregen hele kampen. Jeg synes faktisk ikke, han har gjort det helt store. Og så er det altså utroligt vigtigt, at de bliver liggende derinde og ikke begynder at krybe ud til siden, som de har for vaner. Vind verdens bedste fodboldsrejse. Vær med i DM i Odset på danskespil.dk/DM i Odset. Og så runder vi den halve time, og der bliver Pers klippet lige uden for feltet. Det er Rafael, der klipper ham, men dommeren lader Minsanten spillet fortsætte. Det ser måske heller ikke så slemt ud, og Pers heldigvis hurtigt op igen. Det er jo en anden gang i kampen, Rafael klipper Pers. De har åbenbart et eller andet kørende, de to. Hvem holder du med til M? Tag M-testen på danskespil.dk/M og spil med på Odset. Ryk her. Nej. Nu skal den ostemad altså op ad lommen, og der kommer den endelig. Meget fortjent. Det undrer mig, at Carreta ikke har fået den noget før. Han burde have fået den allerede i første halvleg. Og nu skal han altså slæbe rundt på den resten af kampen. Det kan godt komme til at virke hæmmende på hans spil. Her hvor der trods alt er mere end 20 minutter igen. Hvem holder du med til M? Tag M-testen på danskespil.dk/M og spil med på Odset. Ja, er altså en alt for tjusket opdækning. Prøv en gang at se, de dækker nærmest ikke op i venstre side. Slet ikke godt nok. Kan godt forstå, at målmand Ditzelgaard skælder ud dernede. Han er ikke tilfreds og forsøger at få tingene under kontrol. Han ved godt, at gæsterne fra Schweiz vil straffe dem for det her rod. Og så hører jeg godt gå hen og blive en lang aften.